Er du enig? Enig. Kvinden elsker at optræde på TV. Jeg kan ikke accepte det. Jeg er virkelig ked af det, men jeg er ikke enig. Ked. Virkelig. Det. Ikke. Bjørnen kommer aldrig til at passe gennem døren. Kommer. Gennem døren. Plejer hun at optræde i hans bøger? Optræde. Bøger. Kan han acceptere dig, som du er? Jeg er virkelig ked af det, men jeg enig ikke kan du bukserne. Passe. Plejer hun at op? Plejer. Hun. Optræde. Hans. Ja. Er. Virkelig. Ked af det. Men jeg er ikke enig. Kan buks pas du? Plejer hun at optræde i hans bøger? Kan du bukserne? Kan du passe bukserne?